Hej, i den her instruktionsvideo vil jeg vise dig, hvordan Picasa Webalbum det virker. For at komme til sit Picasa Webalbum, så skal man bruge adressen picasaweb.google.dk eller .com. Man logger ind med sin e-mail og sin adgangskode, og det kræver en Google-mail. Man kan også vælge at gå til sit album fra sin Gmail ved at trykke på mere, fotos, og så er vi inde i Picasa Webalbum. Jeg har 2 albums i mit Picasa Webalbum. Jeg trykker her og kommer nu ind i albummet, hvor jeg har 6 billeder. Her kan jeg trykke på et billede for at få det vist. Jeg kan trykke på pilen for at skifte imellem billederne, eller jeg kan bruge piletasterne på min PC. Jeg kan gå til fuldskærm, og det er jo smart, hvis man ønsker at vise billeder hos nogle venner. Jeg kan få vist billederne som diashow, og jeg kan justere, hvor mange sekunder billederne skal vises. Jeg går tilbage til mit album, og her har jeg mulighed for at redigere i mit album. Jeg kan give det et nyt navn, en ny dato. Jeg kan vælge et nyt forsidebillede til mit album. Jeg kan vise på et kort, hvor billederne er taget. Jeg kan tilføje billedtekster til alle billederne. Og så kan jeg slette albummet. Jeg kan også vælge at organisere, og her kan jeg simpelthen flytte rundt på rækkefølgen imellem billederne. Jeg kan også sortere efter dato eller filnavn. Og så kan jeg vælge at slette et enkelt billede, eller flytte det, eller kopiere det. Det kan jeg selvfølgelig også gøre med flere billeder. Her har jeg mulighed for at justere størrelsen på billederne, så de bliver mere overskuelige. Det var meget kort om, hvordan man bruger Picasa Webalbum. Du kan læse mere om fotoredigering og andre online tjenester, der omhandler foto på min webside gotoverblik.dk.